Så menopausen er ikke sådan evolutionært betinget i virkeligheden. Det er bare os, der har forsket, i virkeligheden medicineret os selv til at kunne leve længere, og derfor kommer det her. Det er korrekt. Før 1900, kvinderne også døde af bare infektioner i forbindelse med fødsel og graviditeter. Hvad skete der omkring 1900, der begyndte lægerne at vaske hænderne? Og så levede kvinderne overlevede de den periode, og menopausen og efter menopausen. Og sidenhen holder vi i live med antibiotika og alle mulige behandlinger og forsøger at leve længere. Ja. Marie Fogh, USA-mi Danmark-imilu klinikiotrapper. Nagorsaavor asiingitsul suliaqarnikulluni. Stort set alle andre sygdomme, der er der jo 4-5 præparater til hvad end du fejler jo. Ja. Men her, der er vi på et andet sted. Ja. Så hvis du lige vil gentage det der med grunden til, at du siger, jamen det er sådan set unaturligt, og derfor bør vi tilbyde de her hormoner, fordi de er der i hele kvindens naturlige liv i virkeligheden. Ja. Og hvis vi tilføjer, så fortsætter vi egentlig bare det, der var meningen. Det giver mening, fordi vi vil alle gerne leve længere, men vi vil ikke leve længere for enhver pris. Vi vil også leve bedre. Vi vil have livskvalitet.